Hej, jeg hedder Niels, og jeg underviser i trommer. Trommer er et virkelig sjovt instrument at spille på. Både hænder og fødder er ligesom gang, når man spiller. Og det er en fed fornemmelse at få nogle rytmer til at svinge. Trommeundervisningen i Kulturskolen henvender sig både til dig, der er helt ny på instrumentet, men også hvis du allerede har spillet nogle år, måske med et band, så kan du melde dig ind og få ny inspiration. Der er mulighed for at bruge det, du lærer til trommer sammen med andre, f.eks. i Kulturskolens drumline-orkester, marimba-orkester, og også i de forskellige samspilsbands, der er ude på skolerne. Jeg håber, I ses til trommer, så husk at tilmelde dig Aalborg Kulturskole senest den 12. april. Yeah!